Eller ikke min hotspot. Hvem er det andre? Rigtig frygteligt, mor. Der sker noget rigtig frygteligt. Det der skete, det er nogen, der drukket min sodavandet. Mor? Du havde ikke nogen nytte. Jeg kunne til far. Har du set min sodavand? Var det ikke ellers øl dit bord? Fordi du drukker. Jamen skat, det sker jo. Du drikker dem jo selv. Og selv at se her. Det er jeg en, der har drukket op. Og se, han har helt 2 kasser herovre. Der er drukket. Jeg har bare lidt drukket. Prøv at se, hvor mange der er her drukket her, skat. Det sker bare. Sådan er det bare. Godt. Så det kunne være, at du selv har drukket dem. Jeg drikker aldrig mine sodavanner. Jamen, så bliver de jo gamle og rådne. Jamen. Hvis du synes, det er så spændende, så lad os så gå ud og opklare det, fordi jeg ved det virkelig ikke. Okay. Jeg tager lige den der. Ja. Nej, skat, det er min, den der. Den bruger jeg på arbejde. Nå, men farvel nu da. Hej, hej. Farvel, skat. Vi ses nok. Er du mopset nu? Nå, men så gider jeg det bare slet ikke. Husk at lukke døren. Tak for det. Storbror? Jeg har ikke tid. Har du set min sodavand? Jeg har ikke tid til at svare dig. Hvad er den mangler? Min sodavand. Jeg har ikke selv har styr på den. Jamen, jeg kan virkelig ikke... jeg kan ikke huske. Eller, jeg kender bare om det værelse. Jo, men altså, der er en, der har drukket den af dig. Om jeg har drukket dine sodavanner? Ja. Nej, jeg drikker kun min egen da. Og så min far og min mors. Men, Er du helt sikker? Jeg er helt sikker. Jeg har ikke tid nu. Gider du godt skrive? Okay. Hej hej. Hej. Hallo. Er der nogen? Nej. Okay. Hej. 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 Der kommer nogle myg der. Myg? Hvorfor kommer der myg der? Det ved jeg ikke. Hvad? Det ved jeg ikke. Okay, jeg har lige været synger. Har du set mine sodavander? Ja, der står inde på bordet. Alle ved bare, at de står på bordet. Men, har du prøvet dem? Jeg har drukket din sodavand. Ej, ser du søvn ud på mig, hva'? Ja. Det er jo jeg syg. Nu bliver jeg helt nærmet. Nå, går jeg videre. Hej. Igennem mit bord.
mere. Nej, skat. Hvorfor græder du? Du var så lidt forandret der, hva'? Jeg er blevet en pige. Hvorfor det? Hvorfor nu det? Jeg tænkte bare lige, nu hvor jeg ikke kan finde min sodavand, så kan jeg lige så godt være hippie, altså. Det er sådan hippie, de har slet ikke så meget smykker på og sådan noget. Så, okay, ja. Hvorfor opgiver du så? Fordi jeg kan finde min sodavander. Nå, jeg synes, jeg så en hund ude i bagagerummet. Men det lignede ikke rigtig en hund, men jeg tror, det var en. Den er i hvert fald tung af på vinduet. Jeg ved ikke, hvad hun er. Du kan prøve at gå ud og kigge. okay, tak mor. Ja. Yeah. Hej hej. Hej. Mor. Hej hej. Hej hej. Bilen. Nu skider jeg ikke være hippie nu. Det gør ondt i hjernen. Hvilken bil var det? sagde, der var en derinde. Hej. Dumt spørgsmål, men er du en hund? Lidt. Har du drukket min sodavand? Har du drukket min sodavand? Ja, den er stedet på dit bord. Drak du min sodavand? Godt så. Nå, godnat. Nå, jeg skal ikke slå dig ihjel fast. Hvad mener du med, at du skal slå mig ihjel? Det her! Nu det er baby. Meget glad. Det gør på. Det kan jeg ikke huske. Der bor en bager på Nørregade. Han bager kringle og sukkerkager. Hvor er det god. Okay, så bliver jeg lige en anden sang her. Okay. Så er det, jeg kan altså ikke fløjte, så jeg nynner bare. Hvad skal jeg jo! Jeg er evig glad, fordi du er på et farveblad. Og mødte døren, snegle luft. Pusset på. Det var god, var. Sorten vejr, og evig glad til våde kær. Så blev hun bange, jeg kan ikke huske mere sangen. Ja, det starter. Det har jeg gjort. Hvad for en har du startet? Laura, hvad? Du har startet? Har du startet filmen? Nå, jeg går derhen nu.